Ja, flot i farverne. Mobbedreng. Hedda. Hedda. Og nu fanger jeg sgu Bertrams snøre. Det var ikke så godt. Jeg ved sgu ikke, om jeg fik. Nej, vi laver det igen. Nå. Vi laver det nok igen. Så, Bette Mås, nu skal vi lige have Bertrams snøre fri der. Rolig nu. Kommer du bare ikke til mig her. Den er bare taget i gælden, jo, ikke? Den er jo ikke engang bit. Jo, den ligger... Den er nok lige svømmet efter den. Ja, det er rigtigt, ja. Bremsen, den er for løs. Kom så. Sådan. Så skal vi så have reddet dit snøre. Det her. Det er jo det værste, når sådan en trækrog den går i. Det bliver sgu svært, bare Tom. Du kan bare tage den der. Okay? Ja. Godt.